Morgen i grænselandet. De kommer så Derovre til ligger Østrig. Hvorfor skal de komme til vores land og ødelægge det hele? Ej, jeg må hellere skynde mig over i Aldi og købe ind til frikadeller. Jeg savner virkelig meget mine forældre og min familie. Helst min mor. Hun var altid sød, rar, venlig og flink mod mig. Men så mistede jeg jo hende. Jeg var aldrig glemt den dag, jeg mistede hende. Hun sagde til mig et eneste ord. Løb. Jeg savner også meget min familie. Her er jeg helt, og de gav mig meget kærlighed. Her er jeg helt alene. Vil du se, hvad jeg kan? Nej, du så godt, hvad der skete sidste gang. Det gik virkelig galt. Hvad var det? Hvorfor skulle det her sygecenter også komme til den her by? Nej. Se nu, hvad sagde jeg? Mamma, du sagde i går, vi er gang med at få noget, mamma. Vi har ikke fået noget. Det er ikke sygdom. Mamma, det er rigtigt. Du lyder også det. Men vi har ikke så mange penge tilbage, og vi har ikke så meget med. Hvad skal vi gøre? Hvad kan jeg gøre? Vi har brugt alle vores penge på rejsen. Mamma, jeg vil gerne lave dua til Allah. Allah hjælper os. Ja, hvad skal du dua til? Stop lige. Kan godt undvære noget mad til os? Vi er flygtninge. Kan du ikke så hjælpe os? Hvorfor tænker I her? Tag tilbage til jeres nærbrød og tænk. Jeg håber, vi får solgt noget. Vil du gerne købe nogle smykker? Vi har selv lavet dem over på asylcenteret. Ej, jeg vil ikke bruge min folkepension på at købe jeres dumme smykker. Ej, jeg glæder mig til frikadeller. Hvad er det? Au! Det er en helt ny verden. Wow. Jeg har lavet en kylling på en chicken. Tak for hjælpen. Vi skal øve os lidt med diktatet. Nej, den her matematik er ret svær. Ja. Se, hvis der kommer en bombe igen. Hvor er jeg henne? Aya! Vend op! Aya! Kom nu! Aya! Vend op! Kom nu! Slap af, Aya! Slap af! Hvor er de andre? De glider på båden. Vend op! Sara! Vend op! Sara! Vend op! Sara, kom nu! Kom, vi skal væk herfra! Kom! Vi skal af! Jeg trækker mig væk på båden. Men vi kan ikke sove herovre i skoven. Men vi bliver nødt til det, ellers bliver vi opdaget. Stille! Kystvagt. Alhamdulillah, vi klarede det. Så er I igen. Henne i skolen, så har vi team, så kom der bare soldater med farne ind i klassen. Det var helt kaos. Astaghfirullah, det er sådan krigerne skal have sabr. Vi har også mistet mange familier. Hvorfor er jeg rigtig sulten? Hvor skal jeg spise? Jeg er sulten. Dana! Wait! Hannah!
børn! Hvor er I henne? Er I okay? Hvad er der sket? Er I kommet til skade? Mit ben! Mit ben var fast! Hvor er I? Kom, vi tager ham. Jeg står i far. Mamma, hvad skal der ske? Hvad skal der ske? Det er derovre, der er sikkerhed, hvor vi kan være. Yes, alhamdulillah. Kemal, kan du kende din taxi med lidt sukker i? Tamam, tak skal du have. Stop! Hvad laver I her? Hallo, jeg spurgte jer om noget. Kan vi lige få nogle pas på bordet? Vi er flygtninge fra Syrien. Please, luk os ind. Please, vil du ikke hjælpe os? Vi har gået i flere dage, og vi har ikke spist noget. Jeg forstår godt jeres situation. Men jeg kan altså ikke lukke nogen ind for min chef. Jeg kan risikere at blive fyret. Vi har også mange fattige børn her i Tyrkiet. Hvorfor skal I komme ind? Please, kom hjælp os. Vi har ikke spist i flere dage. Vi har bare gået. Please, hjælp os. Vi er jo muslimer. Vi hjælper hinanden. Forstod I ikke, hvad jeg sagde før? Er I sted med jer? Git! Hvad gør vi nu, mamma? Det finder vi ud af. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Hvad kan jeg dig med? Den der familie, der lige gik her. Hvad var det? Det er de der stakkels flygtninge fra Syrien. De vil gerne ud i Lige ind, Jan. Jeg kan ikke ordne, min chef bliver super, men jeg bliver fyret for mit arbejde. Nå, ja. Jeg kan tjene penge på dem. Jeg kan sejle dem over. Ved du, hvor mange penge de giver sådan nogle der? Hvor mange? Rigtig mange. Ja, men jeg har også... Kom, vi hjælper hinanden. Vi hjælper hinanden. Ja. Ah, du mener det der? Ja. Okay. Du får det. Og så kigger du den anden vej. Tamam, okay. Men Tamam. så skal I komme klokken 3 præcis. Yes, inshallah. Okay. Hvad laver I her? Vi er på vej til grænsen, men vi bliver standset. Nu skal I over på den anden side. Ja, Jeg kan få jer helt til Europa. Jeg har en gummibåd. er det rigtigt? Ja, men det koster noget. Der er omkostninger. Hvor meget? Det er fredag i dag, så I får det til $10.000. 10.000. Ja, du ved, det er dyrt. Jeg har kun 5.000. Nej, 5.000 det er ikke nok. Har I ikke nogen smykker? Noget guld? Kan man dine smykker? Vi bliver nødt til det. Ja, bare giv den. De kommer alligevel til at tage jeres smykker i Danmark. Så det er bedre, I giver mig den. Men er det ægte guld? Ja. Det er ikke ægte guld. Er du sikker? Jo. Okay. Fint nok. Kom, følg med mig. Hold fast. Det bliver vildt her. Pas på. Hold i. Pas på jeres børn. Undskyld, mine børn, vi har udsat jer for det her. Baba, hvorfor ligger det der babytøj her på land? Hvad skal jeg sige til dig? Bare lad være med at tænke på det. Vi er kommet i sikkerhed. Hvad skal jeg?
joker. Fisk. Det er min tur, Han beder mig bede om alle dine urter. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. طاهر، يوسف، عبد الله، عادل وأي. عادل وناب. الفاست الفاست Vær rolig, have sabber. Allah hjælp os. Hallo, er det Asiksander? Ja. Jeg vil gerne spørge, om jeg godt kunne få et arbejde som frivillig på asylcenteret. Ja, selvfølgelig kan du give mig dit nummer. Ja, 24, Ja. 65, Ja. 89 og 00. Når kan jeg starte? Okay, tak. Så ses vi mandag. Hej.